Nu hopper vi over i det næste, som er samfundsudfordringerne og biblioteket. Det er noget, vi har kaldt en samtale med substans mellem direktøren i Danmarks Biblioteksforening, det er mig. Men til at skabe substansen, det er nemlig ikke mig, der har vi bedt nogle videnspersoner om at komme med et oplæg til jer. Og der gælder stadigvæk det, kære deltagere, at I har muligheden for at gå ind på dbtop22.dk. Og det var der heldigvis mange, der gjorde under Leas oplæg. Og den opmærksomme vil have opdaget, at jeg faktisk fik integreret de fleste af jeres spørgsmål i vores samtale. Undskyld til de to spørgsmål, jeg ikke fik med. Gør det samme her. Vi skyder hårdt, fordi jeg har stillet nogle krav til dem om, at det er hurtige oplæg. Det er ikke TED Talks, men det er tæt på. Så vi starter med Christian Ingemann fra mandag morgen. Så er Thomas Sture Rasmussen, som er innovations- og strategiudvikler på Ballerup Biblioteker, på. Og så kommer Lisbeth Vestergaard, som er projektleder for Tænketanken Fremtidens Biblioteker. 10 minutter. Og der deler de deres viden med os. Det glæder vi os til. Algoritmer, data og demokrati. Christian Ingemann, du skal kom op. Du har forberedt dig, ved jeg. Du har nogle slideshow, og du skal faktisk føde ind i noget af det, vi også skal beskæftige os med i morgen. Fordi den her undersøgelse, I har lavet, den fylder allerede rigtig meget på den politiske dagsorden. Jeg har i hvert fald set den citeret i regeringens mediepolitiske udspil. Så nu skal du gøre os klogere. Værsgo. Tak for det, Michel. Jamen altså, lad mig starte med at kvittere for invitationen til at komme og ikke mindst deltage i den her vigtige dag eller dage, og den vigtige debat, der er sat i gang her fra morgenstunden. Og så selvfølgelig også for at præsentere nogle af hovedresultaterne fra en undersøgelse, som vi i Tænketanken mandag morgen gennemførte fra forsommeren sidste år og så året ud, det vil sige, at vi havde resultaterne i slutningen af november. Det har vi gjort i regi af noget, der hedder ADD-projektet. Nu fik Michelle også lige nævnt det, så jeg tror lige, at jeg kort siger lidt om det. ADD-projektet, algoritmer, data og demokrati, er et projekt, som er finansieret af Velux og Willum-fonden. Det er et 10-årigt projekt, som handler om at undersøge, hvordan teknologi på den ene side kan være med til at udfordre vores demokratiske institutioner og processer. På den anden side kan der også ligge potentiale i demokratien til at være med til at understøtte og udvikle nye demokratiformer. Og det er altså noget, vi sammen med forskellige forskningsgrupper på tværs af 6 universiteter undersøger i det her ADD-projekt. Jeg linker til det til sidst i mine slides, så kan I gå ind og læse mere om det. Men altså nu til sagen. Vi har gennemført den her undersøgelse, som hedder Danskernes Digitale Liv. Op på slidet bag mig, der står der, at det er en undersøgelse af danskernes holdninger. Det er det i høj grad også. De resultater, jeg tager med i dag, har nok mere fokus på danskernes digitale kompetencer. Og når jeg vælger at tage det med, så er det fordi, vi kan se en sammenhæng mellem danskernes digitale kompetencer og så den adfærd, de i øvrigt har på internettet og de holdninger, de i øvrigt har til den teknologiske udvikling. Så der er en sammenhæng der, og det kan vi jo prøve at blive lidt klogere på, hvorfor det er relevant at tale om. Og så for lige at kvittere for morgenens oplæg, så vil jeg lige pege tilbage på diskussionen omkring, eller jeg tror, det var Michelle, der sagde, at det væsentlige at have for øje, det er, at vi skal være oplyste borgere. Og det er egentlig også rammen for den her undersøgelse. Fordi når vi taler om digitale kompetencer, så taler vi om andet og mere, end at vi kan finde ud af at bruge vores computer og vores tablets og vores telefoner, eller at vi kan tilgå vores netbank eller sundhed.dk. Vi taler også om kompetencer, som gør en i stand til at forstå, hvad er det egentlig for en online virkelighed, man er en del af. Hvad er det for nogle interesser, der er på spil, og hvad præger den oplevelse, man har der. Og så er det en masse sådan kritiske kompetencer i forhold til at reflektere over udviklingen, og også gribe til at være med til at udvikle. Altså at man har kompetencer til for eksempel at bruge teknologien til at udvikle nye løsninger og nye produkter og ydelser. Nå, lad os kigge lidt på det. Den her tog jeg med som på en måde et slide, der sætter et dilemma i spil. På den ene side har vi et citat herovre, hvor der står, eller det er et citat fra Hans, som var en del af vores fokusgrupper. Vi har lavet fokusgrupper rundt i alle regionerne i Danmark som en del af den her undersøgelse.
Og så har vi udover det lavet en befolkningsundersøgelse, altså en spørge- eller surveyundersøgelse, som er repræsentativ på befolkningen. Men lad os lige tage Hans' citat her. Den teknologiske udvikling er en vogn, som bare kører hurtigere og hurtigere. Og det er bare med at hænge i, for ikke at sakke bagud. Hvis du ikke gør, mister man viden om samfundet og verden omkring sig. Når jeg har taget det med, er det fordi, det på mange måder er sådan en indikator for en holdning, vi kunne se på tværs af mange danskers oplevelse med den teknologiske udvikling. Altså det er et ræs, der kører derudad. Vi har ikke selv den helt store indflydelse på det. Det er bare med at hænge i, ellers bliver vi koblet af. Bliver vi på en måde gjort mindre handlekraftige eller mindre myndige som borgere i vores samfund. Vi har også, som sagt, lavet en større survey. Det der alle de her, hvad skal man sige, kvantitative datapunkter, som jeg også lige vil vise om et øjeblik, kommer fra. Vi har spurgt danskerne, i hvor høj grad de har viden om, hvad en algoritme er, og hvordan algoritmer former deres oplevelse på f.eks. søgemaskiner, eller Facebook, eller hvad det nu måtte være. 54% siger, at de slet ikke, eller i mindre grad, har tilstrækkelig viden om, hvad det er for noget, og hvordan det fungerer. Og den type tal kan vi se på tværs af en masse forskellige områder. Vi spørger også, har du tilstrækkelig viden om, hvordan dine data bliver indsamlet, eller opbevaret, eller delt med andre? Og det er nogenlunde de samme resultater, vi kan se. Så der er en ret stor del af den danske befolkning, som egentlig vurderer, at det her er vigtig viden, men de har den ikke. Der er i hvert fald et potentiale for en oplysningsindustri, hvis det er jer, der sidder her i rummet. I undersøgelsen så laver vi sådan en distinktion mellem to kategorier, og det er sådan lidt brede kategorier, om man vil, når vi taler om digitale kompetencer. Vi taler på den ene side om brugskompetencer, det var det, jeg nævnte før. Det er de her sådan hverdagskompetencer, kan vi finde ud af at betjene vores, hvad skal man sige, vores gadgets, vores computer, vores tablets, vores telefoner, kan vi logge ind på vores netbank, kan vi kommunikere med myndighederne, kan vi finde ud af sådan lidt, hvad skal man sige, basal problemløsning, hvis der er et program, der lukker ned, eller vi skal reboote af vores computer. Så taler vi også om udviklingskompetencer. Det var som sagt der, hvor vi har sådan lidt mere refleksiv tilgang til det. Forstår vi, hvordan vores oplevelse på nettet er formet, og hvilken rolle vi selv spiller i det? Forstår vi, at når vi ser et feed på Facebook, jamen så er det afledt af vores tidligere adfærd, og så er det et produkt af nogle andre datapunkter og nogle særlige algoritmer, som prioriterer forskellige typer af information. Og at den oplevelse ikke svarer en til en til den, din søster har, eller din kone har, eller dine børn har. Og den opmærksomhed er en del af udviklingskompetencerne. Så ligger der også en evne til for eksempel at bruge de nye medier, og bruge softwareværktøjer til at udvikle nye løsninger. Det ligger også i udviklingskompetencerne. Når vi spørger til danskerne, og her er det den voksne del af befolkningen, hvor høj vurderer I selv jeres kompetencer er, så kan vi jo se, at der er, hvad skal man sige, nogle fluktueringer. Der er i hvert fald nogle store forskelle på den ene side brugskompetencer, og på den anden side udviklingskompetencerne. Hvis vi går op i det høje område, så kan vi se, at 78% af danskerne vurderer, at de har høje brugskompetencer. Ja, det er en selvvurdering, så der er en vis usikkerhed forbundet med de her tal. Det er ikke sådan, vi er gået ud og testet dem bagefter, så kan det nu passe? Kan du nu finde ud af at reboot din computer? Og 18% vurderer, at de har, står der ikke 18, nej, der står 16%, vurderer, at de har høje udviklingskompetencer. Så der er i hvert fald et meget stort skel mellem dem, der vurderer, at de har høje brugskompetencer, de her hverdags, basale, funktionelle kompetencer, og så de lidt mere analytiske, refleksive kompetencer. Men det, der måske er endnu mere interessant, det er, hvis vi går over til de lave kompetencer, så er der altså næsten en tredjedel af befolkningen, som peger på, at de har lave udviklingskompetencer. Der er altså næsten en tredjedel af befolkningen, som føler, at de ikke helt forstår, hvordan den her digitale virkelighed, de er en del af, er skabt og formet, og hvordan de bliver påvirket af det. Så der er i hvert fald, for os i hvert fald, et bemærkelsesværdigt højt tal. Hvis vi så dykker en lille smule ned i det og siger, hvem er de her 30% så, som på mange måder indikerer, at de mangler noget viden, og det ved de egentlig godt. Ja, der er sådan lidt forskellige variable, det fordeler sig på, men myten har jo nogle gange været, at de digitalt udsatte, det er sådan nogen, der er 65 plus, eller er hjemløse, eller er nogle særlige grupper, vi kan sådan pege på. Vores undersøgelse tegner nok et lidt bredere billede og siger, at der er faktisk et stort skift fra omkring 40 års alderen. Der falder det markant. I hvert fald oplevelsen af, at man har de her kompetencer, falder markant fra 40 års alderen. Så det er altså fra midt i livet, og det er folk, der er i gang med arbejdsliv og karriere osv. Og det er folk, som man nogle gange måske ville forvente egentlig, havde, eller var digitalt indfødte, som man talte om for nogle år siden. Det er ikke nødvendigvis billedet. Det er i hvert fald ikke folks egen oplevelse af at have digitale kompetencer.
Så der er et højt fald der, eller der er et fald i kompetenceniveauet for 40-årsalderen. Der er også nogle andre forskelle, som måske er interessant at være opmærksom på. Der er nemlig en ret stor kønsforskel på spil. Igen, det er selvvurderet tal, men vi kan i hvert fald se ud fra de her tal, at når vi kigger på, hvem har de lave digitale kompetencer, så vurderer 68% af kvinderne, at det er dem, og altså tilsvarende kun 32% mænd. Og det kan selvfølgelig også godt afspejle, ja, nu skal jeg jo ikke tale på min eget køns vegne, men det kan jo godt afspejle måske en sådan lidt selvsikkerhed omkring ens egen kompetenceniveau. Det kan selvfølgelig også afspejle et lavt digitalt selvværd, om man vil, hos nogle kvindegrupper. Og det er også værd at forholde sig til, fordi det kan jo igen afføde, at man måske er mindre tilbøjelig til at kaste sig ud i de nye teknologier, eller gå sådan lidt mere nysgerrigt ind i dem. Så det er jo under alle omstændigheder værd at bemærke. Godt. Hvad betyder det her med forskellige kompetenceniveauer? Det betyder jo rigtig mange ting. Nu vil jeg bare lige tage nogle sådan korte eksempler med. Når vi har spurgt til, hvordan danskerne forsøger at beskytte sig selv, beskytte deres data, beskytte deres privatliv osv. På nettet, så kan vi se, at der er ret stor forskel på, hvad man gør, hvis man har høje digitale kompetencer, kontra hvis man har lave digitale kompetencer. En af de tal, jeg bare lige vil fremhæve, det er den... Skal jeg se, om jeg kan bruge den her? Nej, det kunne jeg selvfølgelig ikke. Den der. Sletter regelmæssigt cookies, der er altså en forskel fra de høje kompetencer på 55 og ned til 29. Så dem med lave digitale kompetencer er i meget mindre grad opmærksom på at slette cookies, for eksempel. Og dermed også måske at obstruere for den tracking, der foregår på nettet. Og vi kunne gå dem igennem. Der er mange forskellige interessante tal her, men der er i hvert fald en ret stor forskel på, hvad man egentlig gør i forhold til, hvor høje kompetenceniveauer man har. Og en anden pointe, en sidste pointe måske, jeg skal have med, og det peger lidt tilbage på den her diskussion omkring oplysning, omkring dannelse, omkring demokratiets tilstand. Fordi vi kan se i vores undersøgelse, at befolkningsgrupper med høje digitale kompetencer i langt højere grad er opmærksom på, hvordan den digitale virkelighed kan udfordre nogle af de demokratiske rettigheder, men også demokratiet i det hele taget. Og det kan være sådan noget som misinformation, som vi talte om tidligere på morgenen, falske billeder på nettet, det kan være, når ekokammerne opstår, den form for polarisering, som kan opstå i sådan nogle fora, og det kan være, når vi i højere grad bliver udsat for målrettet politisk targeting, som nærmest ligner en form for propaganda på nogle af de sociale medier. Der kan vi bare se, at jo højere kompetenceniveauet er, jo højere opmærksomhed og jo højere bekymring er der omkring de her forhold. Den allersidste pointe vil være, at er der et behov for oplysning? Ja, det er der. Hvad vil det her vidensbehov kunne understøtte? Hvad kunne være de ønskelige effekter af det? Og hvad har deltagerne i den her undersøgelse selv i tale sat? Vidensbehovet er markant, og det vil styrke danskernes oplevelse, eller befolkningens oplevelse af, at være på omdrejningshøjde med udvikling, og altså ikke koblet af det her ræs, som mange oplever. Det vil også understøtte en mere sådan kompetent og handlekraftig oplevelse af at være borger. Man kan selv forme sin digitale livsverden, i hvert fald til en vis grad, man er medbestemmende, og ikke på en eller anden måde passiv i den sammenhæng. Og man er en borger, hvis grundlæggende rettigheder er beskyttet og intakt, og det ved man, hvordan man undersøger, eller hvordan man sikrer. Godt. Det var vist det for undersøgelsen. I kan læse meget mere. Det her var et lille udsnit af nogle af resultaterne. Men gå ind her, og så er der en masse spændende infografikker, I kan gå ombord i og lege med. Imens Thomas kommer op, Christian, jeg kunne måske spørge jer, fordi at jeg kan se, at de fleste af jer faktisk tilhører den der lave kompetencegruppe. Den knækker på 40. Vil de gerne lære noget mere, når nu de er så inkompetente? Ja, og der kan vi faktisk ret klart nuancere billedet med afsæt i den her undersøgelse, fordi hvis man skulle være lidt frisk, så vil man sige, at I er bevidst inkompetente. Og ikke ubevidst inkompetente. Og bevidst inkompetente betyder, at danskerne eller befolkningen, nu tager jeg lige fokus væk fra jer, at befolkningen har en helt klar erkendelse af, at det her det er vigtig viden, og de kan faktisk pege på, hvad det er for noget viden, de gerne vil vide, eller de gerne vil opkvalificere os i forhold til.
Så det er ikke bare, at man ikke ved, at det her foregår, man er i øvrigt ligeglad. Så der er håb for jer nu. Ja. Thomas, du er Rasmussen, strategiudvikler, Ballerup Bibliotek. Jeg kunne jo også spørge dig om, vil folk gerne skabe en bedre verden? Fordi det er jo i virkeligheden noget af det, som du beskæftiger dig med, når du her skal tale om folkelig forankring, verdensmål og en grøn omstilling. Men det vil du nok være bedre til at fortælle jer. Værsgo, Tom, scenen er din. Tak, Michel, og tak for invitationen. Prøv at forestille jer, I er på vej ind i jeres lokale supermarked. Det første, I ser, det er næsten altid grøntafdelingen. Der er orange appelsiner, der er gule citroner, der er masser af grønt. Det er jo nærmest sådan en bouillonterning af fremtidens natur, når vi skal opleve den. Når vi går ind i supermarkedet, så har vi gjort det mange år. For 20 år siden, der kørte jeg rundt med min datter i en indkøbsvogn nede i supermarkedet. Og jeg er sådan en, der er indstillet på, at når jeg går i supermarkedet, skider jeg ikke have en indkøbsseddel med. Jeg vil gerne improvisere, når jeg står dernede. Og når man improviserer, når man står dernede, det gjorde man også for 20 år siden, så gik man rundt og hele tiden skulle tage stilling til alt muligt. Der var alle mulige dilemmaer. Må man spise en kiwi? Det kommer an på, hvor den er fra. Må man spise en avocado? Jeg må ikke sige avocado for min datter, fordi nu læser hun linguistik. Men avocadoer. Eller tomater. Der er jo den her tomat, man så står der med. I dag er der jo masser af tomater, man skal stå og tage stilling til. Okay, hvad for en tomat skal man så købe? Det skulle man også tage stilling til for 20 år siden. Skal jeg købe den her tomat, der har stået nede på en mark i Spanien og kørt i en stor diesellastbil hele vejen op til Farum, der hvor jeg bor, og fået den plantet i min lokale Kvickly? Eller skal jeg købe den tomat, som jeg kan skimte over i drivhuset, der er vokset op deroppe, som er opvarmet? Alle herinde vil jo vide, vi er jo informationsspecialister, mange af os. Man skal selvfølgelig altid vælge den spanske tomat. Dens CO2-aftryk er 6-7 gange mindre, end den, der har stået det opvarmede drivhus hjemme i Danmark. Sådan var tallene her for 20 år siden, men sådan er det nok stadigvæk. I dag, kære venner, der er min datter blevet 23. Og det er med mig nogle andre dilemmaer, hun skal tage stilling til. Hun er en generation, hvor de seriøst sidder og snakker om, at de skal sætte børn i verden. De er den første generation, igennem mange generationer, der faktisk skal arbejde på, ikke at få et bedre liv, end vi havde, men sørge for, at det ikke bliver dårligere, end det, vi havde. Kan jeg leve med det? Nej, det kan jeg ikke. Kan borgerne leve med det? Nej, det kan de heller ikke. Så hvad er det, der motiverer os, og hvad er det, vi kan gøre ved det? Hvad er det, der er op og ned i det her? Hvad er viden og fakta? Hvor kan jeg gå hen med det her? Og kan jeg overhovedet gøre en forskel? Det bliver jeg nødt til at tage stilling til, som mig selv, som mennesker, som far til mig klar. Så kommer verdensmålene på banen, og de er jo en hjælp til det her. Jeg vil ikke gennemgå alle verdensmålene, for mange af der, eller for nogle af der måske bare en masse farver, de er også her på, og så kan man så sige, det er det. Man kan jo også gå ned i delmålene, og så er der mere substans i det måske. Det, der er vigtigt, når vi snakker om det her som en samfundsudfordring, så er det også vigtigt at tage den andet ben med, som er, at samtidig med, at Mogens Lykketoft stod på talerstolen nede i FN, og man vedtog FN's verdensmål i 2015, der vedtog man også Paris-aftalen, og den var der dele med meget mere PR på omkring den gang. Og vi ved godt, at det der Paris-aftale, det er meget vigtigt. Det er noget med klimaet. Og alle de der COP og alle de der andre ting, de holder. De går hånd i hånd. Og man skal starte en rejse instead. Min rejse, den startede til en masterclass med Sten Hildebrandt, der fortalte alt det her med, at klimaet, det går af helvedes til, for at sige det mildt. Men vi kan godt gøre noget ved det. Vi skal væk med de siluer, vi befinder os i, og alle de søjler, der er rundt omkring. Og så kan vi kun løse det her, hvis vi gør det i fællesskab. Og vi skal have folket med, vi skal sikre en folkelig forankring. Bo Rasmussen, der er tidligere kommunaldirektør i Gladsaxe, han sagde også, det var nemlig en anden masterclass, det var godt, man lige kunne gå til et par stykker der, det er nogle par år siden. Men han sagde med arbejdet med verdensmål, og det er altså 2019, han siger det her, ikke? Så han var lidt en first mover. Han blev også kaldt for verdensmåls kommunaldirektøren, da han gik på pension. Men han siger, at arbejdet med verdensmål, det er både noget, man arbejder med strategisk. Det er noget, der sikrer nogle stærke partnerskaber. Det er vi jo interesseret i. Og så er det et ledelsesredskab. Så er der rigtig mange ting i verdensmålene, man kan gøre noget ved. Gladsaxe-strategien meget kort, det var faktisk, at de havde et direktørhjul, så de op på direktør og op på direktionsgangen. Der kunne de simpelthen implementere sig og sige, hvad er det for nogle verdensmål, vi taler ind i, når vi tager de her beslutninger. Hvilket så gik ned til den her pamflet, der så var her. Og så kunne man se ud i den enkelte institution, for eksempel nede på Gladsaxe Bibliotek. Hvad er det egentlig, vi gør, der taler ind i de her verdensmål?
Så mødte jeg to andre på min rejse, jeg drak kaffe med. Den første, det var Rune Bostrup for Deltager Danmark. Og den næste var Christian Ibsen for Concito. De er begge to med i det, der hedder 70-30. 70-30, det er også Velux og Villumfondens penge, der ligesom skal ind og sikre den grønne bæredygtighed, viden og fakta omkring det, det er Concito, men også den folkelige forankring. Det er årets Deltager Danmark. Og Rune, han siger, folk, de vil gerne, folk er parate, folk mangler et sted at gå hen. Han kalder det klimarummet. Det er også et fysisk sted. Og det er et sted, hvor man måske skal have faciliteret lidt hjælp til at komme i gang med at gøre tingene. Christian så siger, vi har simpelthen så meget viden og data i Concito. Vi kan bare ikke skalere det ud. Det skal ud til borgerne. De har lavet en fødevaredatabase. Den er sådan mest for Angro og for nogle andre. Men der ligger jo masser af sådan noget. Der kan man faktisk tage stilling til den der tomat, man skal købe. Ikke? Og hvorfor er det virkelig med folkeforankring? Jo, for det er faktisk sådan, at vi går ud og stemmer. Det kan man se på den der undersøgelse, der blev lavet op til kommunalvalget. Så er der faktisk ikke meget medvind. Når man laver vindmøller, man taber faktisk stemmer på at gå ud og sige, at man gerne vil lave vindmøller. Så et eller andet sted kan man sige, at folkeoplysning kan også noget andet. Folkeoplysning er måske også der, man kan sige, at vi skal være med til at give borgerne den viden, der giver dem et pres på politikerne, så politikerne får mandatet til at tage de svære og de rigtige løsninger. Det kan I lige tænke lidt over. Når vi så ser på det der CO2-aftryk og alt det der, vi skal nå inden 2030, alle de der forskellige, de hedder jo alt sammen noget med 30, ikke? Så ved man, det er enten noget med verdensmål eller noget med den grønne omstilling. Der kan man se på de tal, som Concito også har, at ja, regeringen kan gøre noget af alt muligt. Der kom en skat i går, hvor de siger, at 3,7 tons CO2 og alt muligt andet kan man gøre noget ved via skatter og alt muligt andet. Men de største ting, det er os, kære venner. Det er de biler, vi kører i, det er den mad, vi spiser, det er det tøj, vi går i. Det er alt det, vi går og laver, det, som de kalder det her ting og sager. Det er os, der skal omstille vores liv. Og hvis vi ikke får hjælp til det nogen steder, så er det store skræmmebillede, det er de gule veste. Det er ikke sådan nogen, der går på vejen og laver vejarbejde, men det er dem nede fra Frankrig, hvis I er i tvivl. Så klimarummet. Vi kan kun sammen væk med siluer, siger Sten Hildebrandt. Kommunerne og kommunale institutioner kan gøre en stor forskel, sagde Bo Rasmussen. Der er brug for klimarum, siger Rune Bostrup. Der skal viden og fakta, siger Christian Ibsen. Okay, og en af de største udfordringer, siger de alle sammen, det er den folkelige forankring. Okay, klimarum, fysiske steder spredt ud over landet, med viden, fakta og læring, handlingsfællesskaber. Ja tak, folkebiblioteker, hvor svært kan det være, ikke? Og hvis man ser det i helikopterperspektiv, så kan man sige, at der kommer alle de her kops og alt andet. Det kommer ned, der er en regering, der skriver under, KL skriver under, kommunerne vil arbejde med det. Og så er vi sgu lige der i smørhullet, fordi vi er der, hvor vi er mellem borgerne og systemet. Ikke? Vi er et frirum, folkets arena, uformelt læringsrum og mødested. Det er det, vi kan som folkebiblioteker. Og så er det ikke bare noget, vi leger, for der står faktisk helt tilbage for Rio. Og igen i Paris-aftalen, at, og det er regeringen skrevet under på, at vi har en pligt til, at borgerne er oplyst, så de kan tage de rigtige beslutninger. Og så kan vi jo bare starte et sted og sige, hvad er så den lavt hængende frugt på bibliotekerne? Delmål 4-7. Undervis i bæredygtig udvikling og globalt medborgerskab. Hak. Giv alle mennesker viden og forståelse for at kunne leve bæredygtigt. Delmål 12,8. Men vi vil jo godt mere. Vi er også inde på, at det lærer sig også noget med ensomhed. Her er det alle de verdensmål, vi taler ind i Ballerbibliotekernes strategi. Der er for eksempel en, der hedder 3, sundhed og trivsel. Det er jo ensomhed, vi taler ind i der. Så vi kan meget mere. Vi har hele læsningen, vi har alle de andre ting, der understøtter de her ting. Så vi skal insistere på, at verdensmål er mere end de ting. I Ballerup, der vil være en del af folkehøringen som det første for at prøve at se, hvad sker der, når vi spørger borgerne om, hvad man kan arbejde med i verdensmål. Så lavede vi verdens bedste løsninger festival, og vi lavede faktisk det der, som Bo Rasmussen også sagde. Vi kan samle ting. MIT i USA, DTU Space, Coding Pirates børn, borgere, de bygger satellitter ned i vores makerspace, for at vide noget om den teknologi, hvorpå man kan se, at skovene dør og isen smelter. Nationalt har vi lavet DB2030-netværket. Der er masser af grønne organisationer med, verdensmålsorganisationer og biblioteker med. Vi laver en certificering, det er vi godt i gang med. Vi laver et stort projekt, der hedder Sammen om verdensmål. Det kan man høre meget mere om ude i den der fantastiske stand, der er herude, så kom endelig ud og besøg os derude. Vi har lavet en verdensmålserklæring, og så har vi festivalen. Og så skal vi til at lave kompetenceudvikling. Så er alt jo godt, kan man så sige. Vi kører bare. Men der er nogle forskellige logikker på spil, man skal være opmærksom på. Der er Sten Hildebrand, der siger, at alle verdensmål er vigtige. Så er der Mogens Lykketoft, der stiller sig op, og så gennemgår han alle verdensmålene, indtil han kommer til nummer 13, skal man jo huske, det er klima. Og så siger han, glem alle de andre. De er ligeglade med ligestilling i Bangladesh, hvis de er ved at blive oversvømmet. Og så er der Græsa, hun siger bare, jeg strækker hver fredag. Og det gør jeg på grund af, klimaet det er fucked. Og når vi så ser på sidste folketingsvalg, klima det er øverst, kulturpolitik det ligger så langt nede. Men kære venner, hvad nu, hvis det faktisk viser sig, at det er en del af løsningen?
Alle kommuner sidder derude nu. Der er sikkert en politiker her, der vil lægge genkendelse til, at man er med i DK 2020. Det er alle kommuner, hvis man er en. De sidder og arbejder om sådan noget med fælles mål for, hvordan man med elladestander og kloakoverløber, alle mulige andre sådan tekniske miljøting, som man kan måle på. Det er de allerede gået i gang med. Men det, man kan se derude, det er, at politikerne bliver også sporet ind på det her. Det vil sige, for dem handler det om, når kommunerne vælger, hvilke verdensmål de vil arbejde med, så er det klima og bæredygtighed, der dominerer. Det skal vi være opmærksom på. Det er den samtale, der er ude i samfundet. Så vi skal insistere på verdensmål. Det er mere end bare klima og bæredygtighed. Men vi skal fandme også tage alvorligt, når Greta hun strækker om fredagen, fordi hun strækker ikke for ligestilling, hun strækker for klima. Hvis vi er fat i de unge, så er altså det, der rører dem nu. Så vi skal forene de her ting. Regeringen har nedsat en strategi, og der er de jo sagt, at indsats nummer 10, det er, at bibliotekerne skal forankre FN's verdensmål, og det er det, vi skal i gang med nu. Og nytter det, vi har et ægtepar fra Måløv, der var med til vores verdensmålsfestival, der sagde, at den optimistiske tilgang, vi havde til det her, måden vi gjorde det på, måden vi præsenterede på det, gjorde sådan set, at alle de der ting, som egentlig er sådan lidt fluffy og lidt stort, og at de der verdensmål er lidt mærkelige, det gjorde, at de fik en tro på, at de kunne handle i fællesskaber, og de skulle gøre det nu. Så fakta, viden og læring, plus kig til siden, relationer og handlingsfællesskaber, det er det, vi kan understøtte, gør, at vi sammen kan nå til verdens bedste løsninger. Tak. Imens Lisbeth Vestergaard er på vej herop, så kunne jeg jo spørge dig, trækker du også vejret? Ja. Nej. Thomas? Det havde jeg lovet dig. Du nævnte DB 2030, det der netværk, vi har skabt for dem, der gerne vil arbejde med den folkelige forankring af verdensmålene. Jeg skulle måske spørge, hvor skal du arbejde henne 1. maj? Det var et meget ledende spørgsmål. Ja. Det var derfor, jeg holdt for inden for 10 minutter, fordi om en uge, så er Michelle min chef. For der skal jeg ind til Michelle at sidde og være verdensmålskoordinator. Og prøve at udrede alle de her ting, der er herinde. Og få det til at ske ude hos jer, ude omkring i det hele andet. Det vidste vi ikke, da vi lavede programmet. Men, men tror jeg ikke, han vil være god til det, fordi det er jer, der skal lave aktiviteterne. Og han skal bare... Jeg skal bare snakke. Ej, det er godt. Tak, Thomas. Børn og unges læsekultur, det har vi faktisk snakket om, og det er faktisk noget af det, der også er blevet stillet spørgsmål om, hvad den der læsekultur betyder, fordi det vi jo begyndt at tale meget mere om, fra du lavede den første læseundersøgelse, eller var med i at lave den første læseundersøgelse, der viste, at der faktisk var en udfordring med det der læselyst blandt børn og unge. Og det har måske også noget med de der sociale medier, vi taler om at gøre, men det vil du fortælle os meget mere om. Velkommen, Lisbeth Vestergaard. Tusind tak for det. Hvis jeg kunne vælge en anden overskrift til mit indlæg i dag, så ville det være Birthe Rønne Hornbæk møder lakserytteren. Kig godt på disse to vidunderlige personager. Hvad har de med børn og unges læsekultur, spørger I nok. Og mit svar eller mit budskab er, at læsningen rummer det hele. Børn og unges læsekultur rummer det hele. Fra dette venstre KFA, altså som elsker de store klassikere, til lakserytteren, som får børn og unge til at tegne og digte og bidrage til bøger, som bliver skrevet og udgivet og læst. En influencer med over 100.000 følgere. En ung mand, der forstår at skabe en form for fællesskab, også omkring læsning. Vi, især de voksne, forældre og fagpersoner, vi har stadigvæk gang i en jagt på de klassiske dyder, dem som Birte, jeg er på fornavn med hende i dag, dem hun står for. Altså, I ser det for jer. Et barn, der ligger på sin seng, fordybet i en bog. Fuldstændig tabt for omverdenen. Det kan overføres til lille Birte, som jo kom fra en præstefamilie på Østerbro. Hun lå der på gulvet i sin fars studerekammer og nød H.C. Andersens eventyr. Altså sikke dog en klassisk læsestjernestund. Og vi spoler lige frem til i dag, for min personlige stjernelæsestund, det er, når min 9-årige søn, han helt frivilligt læser børneavisen, inden han skal sove. Det varmer og det luner. Men ellers er hans fritid jo super digital og har ikke specielt meget med litteratur og læsning at gøre. Men altså...
Birte har vi her, og altså, I må virkelig tage hende med i baghovedet, og hun har jo skrevet en bog, der hedder En læser bliver til, som jeg stærkt vil anbefale. Det var Birte, og det var lakserytteren. Og vi glemmer alt om, at han var med i Vild med Dans. Altså bare glem det. Det hele kan tænkes ind i begrebet børn og unges læsekultur. Og hvad er det så for en størrelse, den der læsekultur? Det er der ikke en formel definition på. Der er ikke nogen, der har monopol på, hvad det begreb det dækker over. Og det er også derfor, jeg godt tør at komme med mine egne hjemmelavede indspark til, hvad begrebet dækker over. Det handler om holdninger, og det handler om handlinger og vaner og adfærd. Det var meget bredt, kan I høre. Så derfor vil jeg folde det lidt ud og give jer lidt billeder på nethinden. Det er lige fra de små børns legende tilgang til papbøger, som de kører rundt med i en dukkevogn, til de ældre børns lytning af lydbøger og deres egne refleksioner over, hvornår fortællerstemmen er god og knap så god. Det kan også være i hele samspillet mellem Ternet Ninja som film og Ternet Ninja som bog, og alt det kaster af sig. Læsekultur for børn og unge er også noget, der kan udfolde sig, når de møder en forfatter i deres klasse i skoletiden, og så selvfølgelig også stadigvæk den helt klassiske fordybelse i en bog, som jeg nævnte før. Og det kan både være en lydbog og en bogbog, som nogle børn kalder det. Læsekultur rummer sådan bredt sagt fin kultur og mangfoldighed. Og det er ikke noget, jeg har fundet på. Det er et udtryk, jeg har tyvstjålet fra en bog, skrevet af Poul Bakke. Den udkom sidste år i anledning af Kulturministeriets 60-års fødselsdag. I skal selvfølgelig have et bogtip med i dag fra mig. Og jeg må straks lægge mig fladt ned og sige, at jeg er arbejdsskadet. Jeg har arbejdet nogle år i Slots Kulturstyrelsen, og Poul var min gamle direktør. Så alle nye kulturpolitikere her, I kan roligt læse den bog. Læsekulturen, kan I høre, den har mange aspekter fra det finkulturelle til det meget mangfoldige og kulørte. Men et aspekt, der fylder meget for sådan nogle for os, der er samlet i dag, det er at læse lysten, som Michelle jo nemlig indledte med. Og hvordan går det så med læselysten? Ja, når I ser det her billede, så får I sikkert en varm fornemmelse i kroppen, fordi det ser bare så godt ud. Og der er læselyst og fællesskab. Men jeg må straks skuffe jer, fordi svaret er simpelt. Hvordan går det med børn og unges læselyst i Danmark? Det går skidt. Og det går skidt på den måde, når man kigger på tid, altså den tid, de bruger på at læse i deres fritid, og så på deres holdning til det at læse. Her har jeg det igen, noget med handling og noget med holdning. Hvis vi starter med tid. Mange af jer kender undersøgelsen Børns Læsning 2017, og den havde et sådan hovedresultat, som kom til at fylde rigtig meget. Og det er, at børn på mellemtrinet, de læser mindre i deres fritid nu, end de gjorde førhen. Nu bliver det, jeg lover, I får ikke for mange tal. En lille smule tal skal I have. I tiden fra 2010 til 2017, så er der et fald fra 61% til 56% af børn, der i fritiden er hyppige læsere, altså læser en eller flere gange om ugen i fritiden og i en bog. Faldet, det her fald, er det stort eller lille? Det kunne sikkert have været meget større. Det kan man diskutere, men det er i hvert fald et fald. Og hvis man begynder at fremskrive faldet, der kommer nemlig snart en ny læsevaneundersøgelse, så går det hen og bliver rigtig interessant. En anden udfordring, det er, at danske elever i 4. klasse, de mangler læseglæde. Her er det ordet læseglæde, som jo er stærkt beslægtet med læselyst. Og det ved vi fra en undersøgelse, der hedder Pearls 2016. Den er international, og der er OECD-lande med. Og den viser, at kun 20% af de danske elever rigtig godt kan lide at læse. Kun hver femte barn i 4. klasse kan rigtig godt lide at læse. Det er i modsætning til 43% internationalt, altså helt markant lavere. Sammen med de svenske elever, så har danske børn en virkelig kedelig rekord, fordi ud af alle de lande, der er med i undersøgelsen, der ligger de allerlavest på læseglæde. De her undersøgelser og mange andre, de satte gang i en buket af forskellige initiativer for nogle år siden. Først og fremmest så lavede Danmarks Biblioteksforening sammen med 9 partnere
et oplæg til en national læsestrategi for børn og unge. Det er noget, der I kan høre, det klinger af national plan, eller i hvert fald oplæg til en national plan. Året efter, lige før coronanedlukningen i 2020, der gav bibliotekscheferne her i Danmark hinanden et håndslag på, at de næste 4 år vil arbejde ekstra hårdt på det med at styrke børns læsning og læselyst. Kulturministeriet og Børne- og Undervisningsministeriet, de fulgte op med penge og puljer og programmer. Så der er sket en hel del. Hvor er vi så henne nu? Vi er det spændende sted, at vi lige om lidt får ny viden. Der kommer altså en ny undersøgelse af børn og unges læse- og medievaner, men den kommer først til juni, og jeg bliver ikke gode venner med forskerne, hvis jeg allerede nu begynder at lægge resultaterne, så jeg må simpelthen tease for den. Og så kan jeg også afsløre til vinter, der kommer der en ny undersøgelse af den her PIRLS-undersøgelse, PIRLS 2021, og der må vi jo så se, om vi har kravlet os op over de 20%. Det synes jeg personligt bliver altså virkelig spændende. Mens vi venter, så vil jeg dele en refleksion med jer her til sidst. Og altså, det er helt for egen regning. Og jeg vil sige det sådan, at jeg synes nogle gange, at læsning bliver fremstillet som en slags magisk mirakelmedicin. At det er lidt ligesom blåbær eller chiafrø eller, I ved, fiskeolie. Der er ikke det, som læsning ikke kan gøre godt for. Dannelse, fordybelse, det med at styrke sine evne til at være opmærksom, deltage i demokratiet, kritisk stillingtagen. Og det er jo ud over det helt basale, det er at kunne læse og forstå en tekst. Og der er der nogle forskellige kulturpolitiske rationaler på spil, og nu er det jo bibliotekspolitisk topmøde, så jeg synes, det er på sin plads, at vi snakker lidt om kulturpolitiske rationaler og argumenter. Jeg vil pege på 4, og de er inspireret af en bog af Carsten Topholt, og den hedder Kultur og Politik. Den kan I også roligt indkøbe og læse, eller låne og læse. Carsten Topholt, han peger på 4 underliggende rationaler, der driver arbejdet med kulturpolitik, og dermed også arbejdet med børn og unges læsning og læselyst. I lidt rask trav, så får I de 4 argumenter. Det første argument, det er dannelsesargumentet. Har vi dannelsen igen? Så er der argumentet om det gode liv. Dernæst det demokratiske argument, og til sidst det samfundsøkonomiske argument. Jeg folder det lige en lille smule ud, inden jeg er færdig. Dannelse, I ser jo her med gode gamle Emma Gad. Og det altså handler om, at når man beskæftiger sig med kultur og med læsning, så bliver man et oplyst og dannet individ, og man bliver velinformeret. Det andet argument, det handler om det gode liv, og det er her symboliseret ved en god kop kaffe. Altså, jeg fortryder, at det skulle have været en stor, velskænket, kold fadøl i stedet for, som nogle af os skal have senere i eftermiddag, men det gode liv. Og det er det, at når man for eksempel læser en god bog, får en god oplevelse, måske snakker med andre om den, det bidrager til ens livskvalitet og til fællesskaber. Det demokratiske argument, det er her billedligt gjort ved sådan en broget menneskemasse, og det handler om, at kunst, herunder også litteratur, giver os mulighed for at få udfordret forskellige magtpositioner og hierarkier, og de bliver kastet op i luften og undersøgt, og det er med til at skabe kritisk refleksion. Så er der pengekatten her til sidst. Det er det samfundsøkonomiske argument. Og det handler om at støtte aktiviteter, for eksempel læseaktiviteter, som man mener har nogle positive konsekvenser for befolkningen. Noget, som er en slags offentligt gode, men som ikke udspiller sig på markedets vilkår eller i civilsamfundet, sådan som det burde gøre. Og nogen tager selvfølgelig det burde på sig, og det kan jo være jer, nogle af politikerne her i dag, det kan være kulturministeren, der kommer i morgen, det kan være de store fonde. Og det er især det sidste her, jeg vil slutte af med, det her med læsning som et offentligt gode, som ikke sker i civilsamfundet i det omfang, det burde, eller på markedsvilkår. Oversat til børn og unges læsning. Der er mange børn og unge, der ikke oplever, at de er en del af en læsekultur. Der kan jo være forskellige læsekulturer, og de får ikke del i alle de goder, hele paletten, som læsekultur rummer. Jeg kan se, at Michel begynder, han kigger lidt på mig. Ja, jeg er næsten færdig. Og jeg synes så, at mange af de her rationaler, det er endnu en refleksion, tit bliver de måske rodet lidt for meget sammen. De bliver vævet meget tæt sammen. Vi tager dem alle sammen ud af stallen, når vi skal til at argumentere for nye læseindsatser. Det kunne måske godt lægge op til noget selvransagelse. Og det er, altså, er vi gode nok til at lægge bolden perfekt til rette for jer politikere, når nye initiativer i forhold til læsning skal prioriteres? Kan læsningen bære,
altså at den skal kunne alle de her ting. Måske var det nogle gange bedre at satse på et lidt nogle enkelte rationaler. Her kan jeg ikke lade være med at gribe tilbage til Lea Korsgaard, der jo virkelig plæderede for altså det med at træne fordybelsen. Og det er ikke et retorisk spørgsmål, det her. Altså, jeg har ikke selv nogen svar på det. Jeg synes, det er super interessant, og jeg vil ønske, at jeg her til sidst kunne altså, bede Birthe Rønn Hornbæk og Laksrytteren om at komme ind på scenen og diskutere det her tema. Men altså, vi må lade dem hænge i luften. Og jeg vil i hvert fald slutte af med at sige, at jeg synes stadigvæk, at børn og unges læsekultur er et vanvittigt interessant emne, og jeg håber, I synes det samme. Tak. Birte og Laksen, de kommer ikke. Men imens at I er Thomas og Christian på vej op på scenen, så kunne jeg jo spørge, man kan jo måle. Og I kan også huske det, stille spørgsmål. Det er ikke alle spørgsmål, der får svar inde på Slidoen, men dbtop22.dk, der kan I stille spørgsmål. Jeg kan stille dig et spørgsmål, fordi den der med succeser, det kan man jo måle på mange måder. Danmarks Biblioteksforeningens oplæg til national læsestrategi var måske ikke en succes på den måde, at kulturministeren ikke helt omfavnede den, og ikke helt sendte den i Folketingssalen, og ikke helt vedtog den. Men har den haft en effekt? Altså, jeg har været så heldig at få lov til at have lidt tid til at sidde og kigge på alle de altså 738 anbefalinger, der var i det der strategioplæg. Ej, jeg tror, det var kun 52. Og når man går listen igen, så er der faktisk mange ting, der er blevet fulgt op på. Altså lige fra det program, som Slotts- og Kulturstyrelsen lancerede for nogle år siden, der handlede om at skabe mere læselyst ude i SFO'erne. Det var i hvert fald 35 kommuner, der har deltaget i. Det var altså en ret klar anbefaling. Der er noget med, at børns læselyst er kommet ind i det pædagogiske læringscentres reviderede bekendtgørelse. Det er jo et andet håndtag, man kan skrue på. Og der er jo også fuld gang i at lave kommunale læsestrategier. Den stafet er Biblioteksforeningen løbet med, og nu er jeg jo inhabil, fordi jeg har lidt været rodet ind i arbejdet med at lave den der læsestrategi. Men man kan jo i hvert fald sige, at den har givet et afsæt for nogen, så de kunne komme videre med sagen, eller hvad man skal sige. Så det blev ikke kun et stykke papir, der lå på en hylde. Sådan er min læsning i hvert fald. Men det var jer, der gennemførte rigtig mange af tiltagene, ja, når man læser dem igennem. Og det er måske også det, der er kendetegnet altså bibliotekerne. Altså jeg skal selvfølgelig sige, altså x antal millioner fra staten skal man da heller ikke kimse ad. Altså er mit udgangspunkt. Klart. Nu har I præsenteret tre kan vi sige, aktuelle samfundsproblemstillinger. Og jeg kunne godt, jeg er også en kende inhabil, sige, at biblioteket var svaret på en række af de her udfordringer. Hvis nu vi virkelig spiller biblioteket ind i den aktive rolle på det. Men det rejser nok en udfordring, som jeg ved, at nogle af politikerne i hvert fald vil sige, og som I også alle sammen nævner i jeres oplæg, hvordan er det så, at vi prioriterer den der indsats? Altså på tværs af nogle samfundsudfordringer, som det bliver vi sgu nok nødt til at gøre noget ved, for demokratiets skyld, for klimaets skyld, for deltagelsens skyld, for fordybelsens skyld. Men er der noget fælles i det, I siger, hvis vi skal finde et fælles svar, eller skal I slås om, hvad der er vigtigst? Thomas? Altså, for et stykke tid siden, der var et eller andet, der gik op for mig i forhold til det, der man skal forklare det der med at arbejde med verdensmålene. Det er diffust. Det er over 10 år, vi gerne vil noget. Og mellem os, når man snakker med Concito og nogle af dem der, så siger de bare, vent til 2030. Det er det, der bliver alvorligt. Ikke? Men vi har nogle ting, vi skal løse. Og det er ikke altid bare at komme på et svar, så skal man bare gøre det her. Så skal man lave den her udstilling, eller man skal låne de her bøger ud, eller man skal få de her borgere til at gøre det her. Så er det det, der er svaret. Altså, vi er på en rejse, hvor vi er på vej et sted hen, hvor vi skal finde ud af, hvad det er, der virker. Sammen med alle de her gode grønne organisationer og verdensmålsorganisationer, som gerne vil os. Det skal vi også være opmærksomme på. De vil os. Når vi er på den rejse, og vi kan få frem til nogle løsninger, så er vi faktisk lidt i det samme, som vi var dengang med den teknologiske udvikling, da internettet kom. Altså, så vi som biblioteker, tænker, internet, det er skide fedt, eller i hvert fald de der computer er skide fede, fordi så kan vi lave vores kartotek om til noget andet, man så kan søge i.
Men efterhånden har vi jo også lært, at der er mange andre dimensioner ved at have IT og have EDB og alle de andre ting. Og vi startede jo også ud med at lære folk at bruge en mus. Og de har udviklet sig, også i forhold til noget, du siger, at de har udviklet sig. Først skulle de have en mus, nu kommer de der lidt ældre damer og skal vide, hvordan de kan få en konto på Insta, fordi de skal se deres børnebørns billeder. Så der er en progression i det, der sker, men det sker over tid. Og hvis vi tænker på den gang, der havde vi ikke sådan en forkromet strategi, så skulle vi bare gøre det og det, og så skulle alle folk bare bruge EDB, og det viser dine tal jo sådan set også. Der er stadig noget, der halter, ikke? At der er stadig nogen, der kan lære noget mere. Og sådan tror jeg også, vi skal tænke på det. Det er også det samme med læsning, ikke? Jeg tror, vi skal tænke på, at det er et langt, sejt træk, vi er i gang med. Og der er nogle paralleller i forhold til det. Og så vil jeg bare sige til politikerne. Den gang vi gik i gang ude på biblioteket med at få de første EDB-maskiner, der stod derude, og det første, vi lærte selvfølgelig folk, det var altså at søge en database. Vi kunne slet ikke tænke på, at de kunne bruge alt det der til noget andet. Og det er ikke det, I sidder og gør nu. I sidder ikke og søger databaser nu, vel? Nej. Så vil jeg bare sige, dengang der havde KL en strategi, og det var sgu ikke sådan en, de gik og, sådan og viftede med, hvor der stod, at inden for nogle år, det var der midt i 10'erne, hvor der havde været, ikke? At i år det, der skal så mange procent være overgået til de offentlige digitale løsninger, så er så mange, det vil sige, alle de der borgertog og alt muligt andet, de skulle nedskrive så og så meget. Det var en helt klar strategi, det oplyste bare ikke også om. Hvis de vidste, hvor meget vi har løftet den opgave, så de har kunne lave besparelser, ressourcer og lave alle mulige andre ting, så de digitale løsninger, det offentlige rent faktisk skal lykkes, det skal de takke os for. Men om 10 år skal de fandme også takke os for, at det var os, der sikrede den forankring i forhold til verdensmålene, for det er fuldstændig den samme rejse, vi er på, også i forhold til læsningen. Hvor starter man hen med den der rejse, Thomas? Et spørgsmål. Ja. Her? Ja. Okay, det var så svaret. Jamen altså, jeg tror, jeg kan nemt skrive under på, at vi kan bruge verdensmålene som en ramme egentlig på tværs af de udfordringer her. Verdensmålene handler jo om meget mere end miljøudfordringer og klimaudfordringer. Det handler jo også om den demokratiske tilstand, og handler jo også om inklusion og eksklusion. Og så er der jo et princip, som er bygget ind i verdensmålene, som er jo det her leave no one behind-princip. Og det synes jeg, der klinger rigtig godt i forhold til diskussionen omkring kompetenceniveauer, og hvem er det, der ligesom føler sig som en del af samfundsudviklingen, og hvem føler sig koblet af den teknologiske udvikling. Så på den måde synes jeg, at verdensmålene er en rigtig fin ramme om nogle sådan lidt tværgående udfordringer. Ja. At hvis nogen kan tænke de her dagsordner sammen, så er det de utrolig kreative mennesker på folkebibliotekerne, som har en rammelovgivning. Og så tænkte jeg altså helt konkret, jeg tænkte på det her med de digitale kompetencer, altså også kompetencen til, at nu vil jeg skærme mig selv, altså som er måske sådan en metakompetence, ja. Det ved jeg ikke, men den er jo i hvert fald super relevant i forhold til det her med vores opmærksomhed. Børn, det kræver noget opmærksomhed, for eksempel at læse en længere sammenhængende tekst. Hvad skal der til, for at jeg kan komme i det modus, hvor jeg kan det. Og måske det er meget mere, end at bare slukke for notifikationer. Det er også det der med at sige, nu ja, det er ok. Jeg er ikke bange for at gå glip af noget. Jeg tjekker ud nu. Men det kræver jo altså det sker ikke på magisk vis af sig selv. Det er jo også noget, der må være en eller anden form for samtale om. Og lige præcis i forhold til det med verdensmålene, og din datters generation, som siger, det er ikke sikkert, at vi skal have børn, fordi det kan vi ikke byde. Altså, vi kan ikke byde verden det, og vi kan ikke byde vores fiktive børn det. Altså, alle de fantastiske måder, man kan udforske så stort et eksistentielt tema i litteraturen, altså ved litteraturens mellemkomst. Og vi behøver slet ikke at snakke om læsning. Vi kan sagtens arbejde med læsning uden at sige det overhovedet. Fordi nogle gange kommer der måske også den der metaltræthed. Nu har vi snakket om læsning i 4 år. Hvornår skal vi snakke om det næste? Men det vil jo stadigvæk være en kerneydelse for jer, vil jeg påstå. Så jeg ser altså ikke så meget skismad med konkurrerende dagsordner. Det er mere den der vanskelige, spændende, kreative opgave lokalt med at få kombineret dem på en rigtig fin måde i samarbejde med alle mulige lokale aktører. Jamen, det er jo fantastisk med sådan en forbrødring, at I bare kommer med det samlede svar, og at det er det samme. Hvis nu vi skal udfordre, jeg har også en mikrofon, hvis I ikke får stillet spørgsmålet her, hvis det endelig er. Men ved at gøre det her, så kan man jo være anonym. Men man kan også sige, altså, der er måske et spørgsmål, der graver lidt dybere her. Det går lidt på, hvordan, fordi som en siger, undskyld udtryk, men er det ikke en smule arrogant at komme og fortælle tweens og teenager, der kan spille Counter-Strike 12 timer i træk, at læsning kan lære dem at fordybe sig? Eller er der ikke noget i, at vi i folkeskolen og blandt forældre i mange år har sagt, hvis bare I læser 20, og det skal I, 20 minutter om dagen, så bliver I nogle bedre mennesker, eller i hvert fald dygtigere.
Er der nogle negative sammenhænge i, at I står her i jeres bedrevidende forbrødring? Undskyld udtrykket, men det er jo noget, jeg læser op næsten. Og så, at det er en kommende generation, vi faktisk skal have med på det her? Jeg føler lidt, at jeg godt må lægge det, det der med at læse det, det skulle være bedre end Counter-Strike i 20 timer, fordi selvfølgelig kan man blive opslugt og fordybet og være opmærksom i lang tid i forhold til alle mulige andre ting end en læsning. Altså prøv at tænke at være, altså være til så god en fest, at du slet ikke har lyst til at tjekke din telefon. Ikke engang når du er ude på toilettet. Altså de findes jo den der slags fester, eller fed fodboldkamp, eller alt muligt. Jeg tænker mere på det, altså over den gode gamle madpyramide, altså det der med den varierede kost. Altså hvis læsningen som et rum, man kan søge hen i, og også altså, få fred måske, altså hvis det glider fuldstændig ud af menuen, altså det ligger der måske noget trist i, altså uden at være sådan, gå sådan helt i Birthe Rønne Hornbæk-mode, men børn kan godt sætte ord på, hvad det er lige præcis læsning kan, som andre aktiviteter ikke kan. Så jeg er mere opmærksom på den gode sammensatte menu, hvor der er noget af det hele. Man skal i hvert fald vide, hvad det er, læsningen har at byde på, inden man fravælger den. Det er klart, men Christian, du kan godt komme og sige, men det er vigtigt at kunne være deltagende i demokratiet og kunne gennemskue algoritmen. Men hvis jeg synes, det vigtigste er at lave dogface på min Insta, så kan det godt være, at jeg er lidt ligeglad med din bedrevidenhed. Eller hvis nu, at jeg synes, at de der politikere, de fandme skal lave noget ordentligt klima for mig, og jeg strækker ind, til de gør det, så kan du godt stå og tale om folkelig forankring nede på Folkebiblioteket. Hvordan er det, I får den generation med på jeres ellers gode og udmærkede dagsorden? Altså. Jeg tror, jeg har udtrykt mig uklart. Jeg vil meget nødigt pege fingre af de unge, eller børnene for den sags skyld. Hvis jeg peger fingre af nogen, er det min egen generation. Fordi det er der er nogle kæmpe udfordringer, som vi ikke taler nok om. Fordi vi taler meget om de unge, og der er alle mulige former for tiltag, som er rettet mod de unge. Teknologiforståelsesfag, skolerne osv. Vi taler også meget om de ældre, som får en masse hjælp blandt andet ude hos jer. Men vi taler måske i mindre grad om 40-årige som mig selv, som i høj grad også har nogle udfordringer, selvom vi lader, som om vi ikke har det. Og dem tror jeg, vi skal finde en måde at adressere, og spørgsmålet er jo fuldstændig relevant, hvis vi så bare lige siger, at det er ikke de unge, vi skal have med. Det er min generation, som måske i højere grad tror, vi har styr på det her, som vi skal have med. Og der skal vi finde en eller anden kanal, og I skal være med til at finde en kanal ind til dem. Fordi det er også folk, hvor og det kan jeg sige med et vist belæg, fordi vi prøver jo selv at finde ud af, hvordan kan vi engagere nogle af de her grupper. Er det nye folkeoplysningsplatforme? Er det AUF-kurser? Eller hvad er det? Og jeg tror, at indtil videre har vi vist nok eksempler nok på, at det der med sådan at tilbyde et ekstra kursus i din fritid, det er ikke nødvendigvis noget, folk bider til bolle på. Så vi skal jo finde en anden måde at få integreret noget af den her viden og opkvalificering i nogle daglige rutiner, som ikke er sådan en ekstra byrde, vi bare lægger ovenpå. Og mere konkret tror jeg næsten ikke, jeg kan gøre det. Der må vi eksperimentere os lidt frem. Altså ting kommer snigende, ikke? I går, da jeg tjekkede ind på Scandic lige herom, så lå den her på den ene seng, så står der, nogle gange er det nemt at tage miljørigtige valg. Det er jo skide godt. Det, der egentlig står dernede, det er, at de kommer og gør rent efter mig, mens jeg er her. Og jeg tror, i gamle dage, der var mange, der tog på hotel, synes det fedeste var det der med, at der blev gjort rent efter en, ikke? Og så omvendt, så tænker jeg, at det giver meget god mening, altså hvor meget kan en bibliotekar svine på 12 timer, ikke? Måske. Men det er bare for at sige, der er også nogle andre ting her, der vi skal være opmærksom på. Det er alle dem, der gerne vil investere i elbiler og hybridbiler. Det vil I alle sammen, hvis jeg spørger jer. Det er helt sikkert. Hvad hvis jeg spørger, kunne man forvente, at I måske ville? Så vil jeg alle sammen sige, ja, vi skal have elbiler alle sammen. Men der er bare pisse lang ventetid på det. Det er der på grund af chips og alle mulige andre ting, der gør det. Og det begynder der også at være på computerteknologi. Så altså, jeg har to telefoner med her. Ikke? Jeg får en ny telefon på mandag, når jeg kommer derhen. Der får jeg en ny computer, også en computer på et andet arbejde. Jeg har to computere hjemme, jeg har en iPad. Altså det kommer ikke til at ske, vel, fordi der mangler chips og ressourcer og råstoffer og alt muligt andet til at lave det her. Og de der unge, der bruger alt det her, hvis de får noget viden og fakta omkring det her, så kunne det jo også være, at man på den måde ligesom begynder at stramme op. Ligesom at der er nogen herinde, der skal ikke spise så mange bøffer. Nogen, der måske engang imellem skal købe en skjorte i Røde Kors, eller hvad det nu er for nogle meget store valg, vi skal til at tage. Så kunne der også være nogle af de unge, begynder at tænke over det der, og så sige, okay, det kan godt være, at vi ikke kan være på alle de der platforme, fordi det der med at bruge internet. Jeg har kraftet op, ved mig også et stort CO2-aftryk. Ikke? Altså, så der kan også komme nogle ting der,
der er over tid. Vi skal, altså, det er ikke i morgen, vel? Du spurgte, hvornår vi starter. Altså, vi er startet, og vi er i gang, og det er bare et langt perspektiv, Michelle. Der er et spørgsmål, som jeg tror er et svar. Det føles næsten som om, vi skal redde verden. Ja. Hvorfor føles det så som om, vi skal retfærdiggøre, at vi eksisterer? Det skal vi heller ikke. Fordi I har lige givet svaret. Skulle vi ikke give dem en hånd?